Nu er vi så kommet her til Yosemite Nationalpark. Vi har sprunget en dag over. Det er morgen lige nu. Vi skal ud og køre i tog, så det kommer lige her. Så hvis ikke sige. Træer, og her er verdens største træ. Jeg lavede en video, hvor jeg sagde verdens største træ, men det var Canadas største træ, så det var sådan lidt. Men her, der er nogle kæmpe træer her. Og så er verdens største træ, hvor man kan køre en bil igennem. Vi er lige herude, men I kan se nogle store grankogler, de er gigantiske. Men der er skovbrand her i den her nationalpark, Yosemite Nationalpark. Så lige nu er faktisk åben blå himmel, men om aftenen, eller der hvor vi bor, der er der helt røde, så man ingenting kan se. Der er en kæmpe skovbrand, så, og det lugter også røg hele tiden, så man skal bare sådan holde sig for næsen. Og der, og man kan ikke se nogen blå himmel, det er bare røg. Så lidt noget, men ja, så vi ses derhen. Vi har skaffet os af med den der skraldebil, eller ja, den der mobil. Ja, okay. Men vi har været her i 2 dage. Vi har badet lidt ned ved havet, store bølger, og vi i aften skal vi på den der pier. Og vi skal på en Paris i jul eller et eller andet, jeg ved det ikke. Men nu er vi så kommet her, og jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave. Jeg tror, jeg lige tager en dukke i poolen. Vi har været her i 2 dage nu, og i morgen så skal vi i Disneyland på grund af min fødselsdag. Så ja, så jeg filmer nok meget for Disneyland i morgen. Så ja, det bliver ret fedt. Så måske ses i aften, jeg ved det. Så jeg sprunger dag over lige nu. Ja, så det er bare det. Vi ses i aften.
Disneyland her, der er rigtig lang kø, så vi har kun prøvet to ting. Men i Disneyland, og det er første dag lige nu, vi har prøvet sådan en haunted house, men jeg fik ikke lige filmet det på grund af, at det var lidt mørkt, så man kunne ikke se noget. Men vi filmer lidt mere herfra, og så skal vi bare prøve nogle ting. Vi bliver til klokken 12 i aften, fordi så lukker det der. Men ellers så jeg tænker, vi ses senere. Så ja, vi ses. I dag så... Help me! Hvad skal vi prøve nu? Et tog. Et tog? Og vi er fanget? Vi kan ikke komme ud! Så vi bliver lidt videre og laver nogle, se på nogle gode forlystelser.
Så ja, hvis I bare se den her video, jeg har lige begyndt at filme starten på den anden.